Hej alle sammen, Mette Tessling, og velkommen til en ny video. Merry Christmas! Er det så for tidligt? Det er det ikke. Nu er det december. Må man godt. I dag er en mega spændende video. Ikke nok med, at jeg føler, at jeg har lavet en skide god guide, så har jeg også en rigtig stor nyhed, jeg skal dele med jer. I går var det faktisk præcis en måned siden, at min bog kom ud. Den her er kun en måned gammel, og jeg er allerede tilbage igen med mit nye projekt. Jeg tror, at i takt med, at min bog var i trykken, og jeg ikke havde ligesom mere at kunne gøre ved den, så begyndte jeg at få lidt mere overskud til at tænke på nogle andre ting. Og derfor har jeg brugt de sidste par måneder på, selvfølgelig, at udgive bogen, og på at starte mit nye firma, som hedder IGEN, som jeg rigtig gerne vil fortælle jer om i dag. IGEN er et brand, som sælger ting, der kan bruges igen. Catching! Baggrundshistorie. Jeg har lavet den her sag, der hedder Klimatosse, hvor det er, at jeg prøver at blive meget bedre til alt det med miljøet. Jeg har testet rigtig mange forskellige ting, og I ved også, at der er rigtig mange ting, som jeg ved, jeg aldrig nu kommer til at blive bedre til, som f.eks. at spise vegansk. Altså, det tror jeg aldrig bliver mig. Men der har jeg bare fundet ud af, at hvis der er en ting, jeg virkelig synes, der er voldsvagt, så er det produkter, der bliver lavet for, at de skal smides ud. To-go-kopper, plastiksugerør, vandrondeller, man bare smider ud, plastikposer, alle sådan nogle ting. Jeg synes, det er så langt ud, og jeg synes, at det er så nederen. Så jeg har selv begyndt at shoppe lidt efter de her genanvendelige produkter, altså produkter, man kan bruge igen og igen. Og jeg har bare fundet ud af, at det er et marked, jeg synes, der er pissekedeligt. Jeg synes hurtigt, at det der med at være god mod miljøet bliver sådan en kedelig ting. Det bliver en løftet pegefinger. Det skal være så hvidt og grønt og så skolet, sådan, så perfekt på en eller anden måde. Og jeg tror, at grunden til, at jeg er så sent og begyndt at tage ind i det univers, fordi jeg føler, at man ikke bare sådan kan gøre nogen ting. Jeg føler, at man skal gøre det hele. Forstår I, hvad jeg mener? Du kan ikke bare sige, at jeg sorterer affald, og så er man god mod miljøet, for så skal du også gøre det her, det her, det her. Jamen nej, selvfølgelig skal du ikke det. Du skal gøre lige præcis så meget, du kan overskue, og så gør man, at du selv kunne gøre en lille smule mere af det, du plejer at gøre. Og jeg synes bare, det er så ærgerligt, at det der med klima skal være så kedeligt og så perfekt, fordi så kommer vi sgu ikke særlig langt. Så igen, mit nye firma handler om ting, der kan bruges igen. Det vil sige, det er ikke sådan noget stort, grønt, bæredygtigt noget, jeg har startet. Det er bare basale ting, jeg synes, der er latterligt at smide ud. I stedet for at gøre det så grønt og kedeligt og fornuftigt, så har jeg prøvet at gøre det lidt sjovt, jeg har prøvet at gøre det lidt pink, jeg har prøvet at gøre det sådan lidt pænt, lidt Instagram-agtigt. Fordi det her med klima er selvfølgelig et seriøst emne, men der er ikke nogen grund til, at det skal være kedeligt. Jeg synes, det skal være sådan, at folk tænker, fuck, hvor er du nice, at du har metalsugerør med i byen. Eller når folk besøger dit badeværelse, så tænker de, okay, hold da op, hun er genanvendelig, hun deler hende der, fuck, hvor er hun nice. For jeg synes, at folk, der gør det her, er mega nice. Jeg kan snakke for evigt om det her nye firma. Det er også helt nyt for mig, så jeg har arbejdet på et par måneder, at det stadig er nyt. Så har man nogle spørgsmål, endelig fyr til. Jeg vil vise jer blot lige om lidt, fordi i dag vil jeg nemlig snakke omkring julegaver. Det her bliver ikke en guide til dig, som ikke ved, hvad du skal ønske dig julegaver. Den findes der masser af regler ud. Det her bliver en guide til dig, som er i panik over, hvad du skal give i gave til alle andre. Fordi vi kender alle sammen det der med, at der er bare nogle mennesker, der er umulige at finde gaver til. De har det hele, og ellers er de pisse dyre smag, og vi har ikke nogen penge. Så det her bliver en julegaveguide, som er billige ting. Nogle ting er gratis, man kan give. Og ellers er det en gaveguide til alle dem, man ikke ved, hvad fanden man skal give. Min bedste tipsord. Godt. Det første, man skal give til teenagerne i dit liv, til din kusine, til din søster, til din bedste veninde. Plus dilemma er, den koster 159 kroner. Det er sgu ikke meget. Det vil sige, det er en very good deal. Alle kan læse den her bog, men jeg synes, at det her er en rigtig god julegave til alle teenagerne derude. Altså, den er på vej ind i teenagealderen. Så kusiner, niacer, veninder, søstre, den her. Skal I se mine produkter allerede? Ej, jeg er så spændt. Jeg føler sådan, at jeg viser mine børn frem på internettet nu. Det er ligesom, når jeg viser min bog, altså det er helt syret det her. Den næste gode gave, du kan give til jul, eller måske også ønsker det, hvis man ikke kan sende sin ønskeliste ud endnu, det er produkter, der gør det lidt bedre for miljøet. Produkter, der kan bruges igen. Altså metalsugerør, det har været så populært sidste år. Jeg pegner det her Eco Straws, fordi jeg synes, det er de bedste. Der er fire par i, jeg har bare lige taget den ene ud, så jeg kan vise jer det. Det er jo blevet så meget på mode, men er de færreste, der har investeret i det nu. Så det her er en perfekt gave til dem, man har i sin familie eller sin omgangskreds, som man tænker vil gå lidt mere op med sådan nogle ting her. Og det er også en rigtig god for sjov gave til sin onkel eller nogle af de der, som bare sådan der, hvad er det her? Fordi man behøver sikkert være en klimatosse, bare fordi man har metalsugerør. Fordi det er også bare nice at have metalsugerør. De er pæne, de er gode, de kan vaskes. Så skal man aldrig gå ud og købe sådan nogle dårlige plastiksugerør. Så jeg føler, at det her både kan være en gave til klimatossen, men til bestemt også til dem, som ikke er det. Det kan også ind på igen min webshop. Jeg linker selvfølgelig ned under. Det er også i beskrivelsesboksen. Der kommer der et link. Der er også de her bamboo straw. De her er så hyggelige. Jeg føler især, at dem her er rigtig gode, hvis man har nogen i sin familie, omgangskreds, whatever, som godt kan lide at lave drinks, godt kan lide at gå i byen, som godt kan lide lidt ekstra, eller for der er rejseløsninger, men føler, at det er lidt mindre en ferie. Så er de lidt mindre end en ståsugeren. You see? Mhm. Ikke de så fine. Så det er simpelthen noget, jeg forhandler, så det er ikke noget, jeg selv har designet. Tænk, jeg selv har designet, og I har måske sat det her, hvis jeg har set min Hamburg-video, for der viste det lidt. Jeg skulle lige se, hvad folk reagerede på det. Heldigvis var rigtig mange, der var interesseret. Den første ting, jeg har designet, er mit net. Her har vi logoet. Igen hedder det, fordi det er ting, der kan bruges igen og igen og
igen. Et net er jo bare fantastisk. Altså, en ting er, at det er rigtig godt ikke at købe plastikposer, når man skal ud og handle til mor, så er det her the best. Jeg synes jo også bare, at net er rigtig pænt. Så er det her net, det synes jeg er rigtig pænt. Jeg bruger det til computertasken, så til folk, der er studerende, folk, der er on the go, folk, der har computer med på arbejde, bærbar med på arbejde. God idé. Det her net er lavet af genanvendte materialer for overskuddende tøjproduktion i Indien, så alt det tøj, de nede i Indien ikke har kunnet bruge, altså fejl og sådan noget, det er blevet lavet om til det her net. Så på mange måder er det her jo så et lidt ekstra godt net. Så har jeg gaven til bedsteforældrene, til mor, så dem der er flyttet hjemmefra. Foodbags. Jeg lavede en video, hvor jeg testede klimatosse alternativer, hvor jeg prøvede nogle af de her net. Jeg synes bare, at de her er pænere. Fordi at der bliver smidt så mange plastikposer i supermarkedet hver dag. Det er det statistikken på Føtex alene, og det er fuldkommen vanvittigt. I stedet for at vi smider alle de der plastikposer ud, så kan man få sådan en foodbag med her. Det her net kan du putte dine grøntsager, dine frugter og selvfølgelig alle mulige andre ting i også. Man kan bruge det til alt muligt. Seriøst, jeg vasker også mine BH'er i det. Altså, man kan det hele. Derudover bliver den beskidt. Gridset kan selvfølgelig komme i vaskemaskinen. Lige ved rekord til at have ting, der kan komme i vaskemaskinen. Og de her koster 35 kroner, så det er jo igen bare en super affordable julegave. Så kommer vi til min yndlingsting. Gælder det bedste til sidst. I så det her i Hamburg-videoen, hvor jeg sagde, at det her er noget bedste ejer. Det er genanvendelige rundeller. Det her er gaven til alle kvinder i dit liv. Eller til os mændene måske, der går med makeup, eller mænd, der godt vil være bedre til at rense deres hud. Fordi i stedet for vatmodeller, jeg regner ud, at jeg bruger 1000 vatmodeller om året. Nu har jeg de her. Nej, jeg bliver så glad. De er så smukke. Når man køber de her pads ind på min hjemmeside af, så får man 10 stykker i hver pose. Meningen var faktisk, at jeg ville sælge de her, og så ville jeg pakke dem ind i vandet, og så ville jeg sådan, jamen det er jo skrald, det går jo ikke. Så i stedet for har jeg designet en mini food bag, som man kan bruge til at opbevare til en vatmodel af. Derudover så er der sådan en vaskepose, så man kan vaske dem her i vaskemaskinen, hvis man putter modellerne hernede i. Ikke vaskemaskinen. Skide smart. Rondellerne her er lavet af 3 gange bambuslag, og de er det bedste. Jeg kan bruge sådan en her på 2 dage. Genialt. Jeg synes virkelig, det her er en genial gave, for det er sådan en ting, man måske ikke selv vil gå ud bare lige og købe. I hvert fald ikke noget ens mor eller sådan noget, man tænker over at købe, tror jeg. Min mor vil i hvert fald ikke. Men jeg ved, at det er sådan noget, hun bliver så glad for at få i gave, fordi det er jo mega lækkert. Tænk, man skal aldrig købe vatmodeller igen. Plus, jeg synes, det er pænt, og det er flot, og det er sådan en god conversation start. Så det var faktisk en klage for mig selv og mit nye firma. Jeg håber, at I virkelig synes, det er nice, og I kan se, at det giver mening i forhold til alt, hvad jeg laver. Det er virkelig en stor passion, jeg har fået alt det her med klima, og alt det her med skrald, og noget, der betyder rigtig meget for mig, for jeg synes, skrald er fuldkommen latterligt, hvis vi kan undgå det. Og det kan man jo i hvert fald med produkter, man kan bruge igen og igen. Og igen. Jeg linker til min side nedover, og så har vi at tjekke ud. Køb noget. Videre i gaveguiden, så vil jeg sige, at mit bedste råd til alle julegaver er, at du skal tænke på den, du giver gaven til, interesser. Lad være med at rydde ud i alle mulige store dyre gaver og tænke, åh, hvad skal jeg nu give? Du skal tænke på, okay, hvad kan ham her eller hende her godt lide? Og det har jeg nogle forskellige eksempler på. Fordi hvis der ikke er nogen, der kunne være til de her gaver, jeg har nævnt, så kunne det fx være, at de var til mad. Så det er cute salt og pebersæt her. Det kan godt være, det ikke ser ud af meget. Jeg givet det til min kæreste engang, han blev så glad. Det er en flot, lækker gave. Du kan pynte ud i køkkenet. Det smager godt. Det er lige lidt mere lækkert. Lidt samme tankegang går igen her. Min kærestes mor elsker te, så det kunne være mega fint at lave sådan en lille tekur. Køb en cute kop. Det behøver ikke være Royal Copenhagen. Det kan sagtens være en sød en for en normal eller for en genbrugsforretning. Et eller andet. Det behøver ikke være noget stort og fancy. Køb nogle teposer til det. Eventuelt pynt nede i koppen eller en lille plante ved siden af. Lav en cute ud af det. Det koster virkelig ikke særlig meget, men det er noget, der betyder noget. Det er virkelig en af de der gaver, hvor man kan sige, okay, det er tanken, der tæller. Det kan også være, at man er til kaffe. Man kan få rigtig mange pæne kaffebønner. Mega god idé. Og så vil jeg give til tante og onkel. Vil du bare godt give en lille ting til tante og onkel? Sådan her. Perfekt. Er der nogen herrer, damer, whatever, der er interesseret i vin? Det er jo sådan en ting, man tænker, jeg kan ikke give en vinflaske til farfar. Det kan jeg ikke. Jeg er ikke gammel nok, der kan være mange grunde. Det kan være skide dyrt, jeg kan ikke finde noget, der er sådan god vin. Og hvis der er nogen, der kommer og har en vinskid, man kan give sådan 150 måske. Jeg købte til min papfarfar for nogle år tilbage en vinkøler, det er jeg ikke har nogen penge. Jeg gav 79 kroner for den i magasin, og han fortalte mig for nylig, at han stadig bruger den, og elsker den og tænker på mig, hver gang han bruger den. 79 kroner, og man har gjort en mand lykkelig, ikke? Altså, meget mere skridt til. Og det er fordi, han har tænkt, at jeg har stået der 16 år i magasin og været sådan, han kan godt lide vin. Det har jeg ikke råd til. Men en vinkøler, det er da en god idé. Og han er bare så glad for det. Og jeg har givet mange dyre gaver siden, ikke? Og det der med, at han tænker på den gave, det synes jeg bare så bekræftende. Nu står vi i den her bog, fordi generelt næsten alle hobbyer kan fås i bog. Og selvom jeg ikke er en læsehest, så kan det være rigtig flot at have sådan her stående. Den her gav jeg 150 kroner for. Købte den til min kæreste, og det her det er en rejsebog omkring vin. Han går meget ved rejse, og han går meget ved vin, så det blev jo meget bedre. Man kan få bøger om alt og ingenting. Kogebøger, mega god idé, fordi kogebøger er altid virkelig billige. Dem, der laver kogebøger, de sprøjter 10 bøger ud om året, føler jeg. Så hver gang de kommer en ny bog ud, så bliver de andre kogebøger billigere. Og det er jo så ligegyldigt, om man får den nyeste nye kogebog, altså whatever. Så kig efter bøger på selvet. Føtex har tit nogle rigtig gode tilbud på bøger. Bilka. Mega god gave det. Det viser, at du har tænkt over, hvad var det op i. Der er bøger omkring Tour de France, sko, whatever, altså om alt. Så kommer vi faktisk til det, der inspirerede mig til gavegrejen. Jeg fik de her vandre i gave. Det her, det var sådan en ting, jeg aldrig selv havde købt.
Og jeg blev så glad for dem. Gæt hvad de koster. 199. Jeg blev ægte så glad for dem. Jeg havde min indre lunden den der. Jeg var sådan, wow, hvor de lækre, og hvad koster de? Og sådan noget. 199. Så den her par Q-tip sløjfer rundt om. Det gør mig en glad. Og generelt vil jeg sige, at godt gavetip er at gå til de der ting, som måske er lidt kedelige. Sådan nogle kedelige hyggeting. Det er sådan nogle af de her ting, man er alt for dårlig til at købe sig selv. Men når man endelig har det, så er man bare pris på det. Det er det samme med duftlys. Diffusers. Jeg har også taget sådan et håndsæbe og håndcremesæt med. Altså alle, jeg har givet sådan et sæt her til gennem tiden, de bliver så glade. Fordi det er så lækkert. Altså det er sådan nogle små ting, der bare gør det så lækkert. Oplevelser. Bedste gave, synes jeg, man kan give, er oplevelser. Og det behøves overhovedet ikke at være særligt dyrt. Det behøves ikke at være Ariana Grande i Royal Arena. Next. Der findes rigtig mange billige koncerter til 200 kroner. Jeg lister lige nogle op her, som jeg synes er interessante. Tippet er, gå ind på Live Nation, gå ind på Vega, kig igennem, find nogle billige billetter. Giv dem til sine forældre, eller til sine fætter og kusiner, og sådan, så kan man jo give dem en billet hver. Nemt. To gaver med et smæk. Hiv din farmor med i billetten. Ind og se teater. Man kan komme ind og høre foredrag. Min morfar var inde og høre Formel 1 foredrag sidste år. Mega god gave idé. Og jeg synes bare, det er mega godt at få sådan en gave, hvor folk virkelig har tænkt sådan, det her, det er noget for dig. Og en anden god ting i folks interesse, kunne have plakater. Det er også sådan en ting, man aldrig køber. Og det koster ikke en skid. Plakater til køkkenet. Plakater til værkstedet. Plakater til børneværelset. Har du lige fået en eller anden ny lille fætter kusine til to år? Køb en eller anden cute plakat. Så kommer vi til kategorien gratis slash næsten gratis gaver. Min kusine lavede årets gave sidste år. Hun havde lige smidt sin mor, far og lillebror og hende selv op mod væg, så hun tager et billede på hendes iPhone, tror jeg det. Men hvis man har et kamera, tag et kamera. Så har hun printet det ud. Du kan da til fotohandlen, så koster 10 kroner at printe et billede. Og så har hun fundet en ramme, smidt det i, givet til vores farmor. Tror jeg lige, farmor var lykkelig. Det var family photo. Og det var uden, man skulle lege en fotograf, og man skulle få det fremkaldt, og man skulle få det malet. Og det kostede ikke 3.000 kroner. Det kostede måske 30 kroner. Alle vil elske at få et billede af deres børnebørn eller deres børn. Det, altså sådan er det bare. En god gave til bedsteforældre, til forældrene, til veninder måske også, hvis man ikke har nogen penge, er at lave nogle hjemmelavede klippekort. Alt hvad du kan lave, der er hjemmelavet, er både cute, fantastisk og koster ikke noget. Og husk, at gode gaver behøver sikkert koste noget. Da jeg var yngre, gav jeg mine forældre sådan et lille hjemmelavet klippekort, hvor det var, at de kunne få mad 10 gange eller sådan noget. Så kunne de komme og sige, på onsdag vil vi gerne bruge et klip på klippekortet. Og så skulle jeg bare med. Det kan så man gøre rent. Men man kan også gøre en ret cute skin til sin farmor, at man kan sige, her et klippekort på kaffe kage. Det kan bare være, at hun skal komme hjem til dig. Du har bagt en kage. Det kan også være, hver onsdag går vi en tur. Så enten hjælp med noget praktisk, så jeg kommer og hjælper dig i den her lejlighed, eller det kan være, at vi skal lave noget hyggeligt sammen. Det er en mega god idé, og det er noget, der kan holde hele året, og det koster ikke noget. Og det gør folk så glade. Hvis man ikke gider at komme sig til for mange dage, det forstår jeg også godt, så kan man også bare lave en cute gavekort, der siger, indløs en hyggedag med mig. Og hvis man slet ikke ved noget nu, og man ikke rigtig har nogen penge, så kan man bare sige, at det bliver en surprise. Og så kan man sørge for, at man indkasserer det, når man har fået nogle penge. Det kan også være et brunch gavekort. Man behøver ikke tage på min valg, hvis brunch, man kan også bare lave et brunchbord. Det var min gaveguide. Jeg håber, at jeg fik en masse inspiration til alle dem, I ikke ved, hvad jeg skal give gaver til. Og også fik nogle gaveidéer, der ikke kostede en formue, at der er nogen, der var lidt gratis. Jeg håber rigtig meget, at I gav et video. Hvis I kunne, endelig give det et like. Mange gange tror jeg, at man tager noget om, I har nogle gaveidéer, så kan man ligesom hoppe ned i kommentaren og få lidt mere inspiration. I må også meget gerne skrive, hvad I synes omkring mit nye firma. Og om der er nogen af jer, der måske ønsker jer noget fra igen, eller ønsker sig Lose Dilemma og min bog. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i dag. Vi ses igen på mandag kl. 15. Hej!